I dansen du mig mder, farvel, du flyrigt and den love, som drog dig hen, dig nu til bæst der. I ver en tone spills farvel med sagt klang vi samles parvor gang, kun frigjen et skills. Man mistavard man finder, farvel. Detta fobi parlevits korti sti man else vard man binder. Vitape vard vikara, farvel erlevits ord, I vert eight flyg tigt spore erlok ten of skidstire. Du bort fra mig dig fjerna, farvel, forlad din vendin vedig efra henny lis af Andres journa.